det som er igjen. Så jeg lige ude på sådan en overlevelsestur. Jeg er pænt langt væk. Jeg er faktisk helt op. Jeg er helt op i Norden og helt op i grænsen ved Rusland. Der er bare pishamrende. Pis. Jeg skal nok være bandet så meget. Så langt. Så jeg er sådan lige ude, hvor der er en masse vand. Det er fordi, der er sådan og så skal vi fiske med en flue, og sådan noget der. Sådan, det er sådan en overlevelsestur, og sådan noget der. Og jeg tror, der er måske 4 timers gågang. Walkway. Over til nærmeste sted, hvor man kan få en kop kaffe. Så der er vi godt der, så nu skal vi så fiske med flue. Og det er pisse svært at fange nogle fluer der, så jeg har selv bundet en. Ud af reps. Og så skulle vi gå helt langt, når vi har gået der. Og så lavede jeg lige bål. Et lille fin bål. Og det blev bare så godt, fordi jeg er jo gammel fynsmester i at lave bål. Og der er simpelthen... Det var oppe i Norge, så der er jo simpelthen så mange myg. Og der er sådan... Når du går på toilettet, så skal du altså bare skynde dig. Det skal bare gå pænt stærkt, fordi... Du når lige at få piven frem, og så ud at tisse, og så siger du stik, og så har du fået en stikker på din pik. Og det gør en nas. Det krasser da pis. Nå. Men så er det rigtig godt. Så vi håber på, at jeg har ikke fanget nogen fisk endnu. Desværre. Men der skal nok komme, så vi prøver jo at fiske med det der flue der. Og hvis det ikke er, så fanger jeg bare en myg, og så fisker jeg bare med den. Så det var bare rigtig godt. Er der mere, jeg skal sige? Nå ja, det er sådan en overlevelsestur der. Og så skal man bare ud for at fange sin egen mad, sådan noget der. Men jeg snydte lidt på forhånd, fordi så kom lige til at tage lidt pilsner med. Og så har jeg taget rugbrød og knækbrød og pasta og kødsovs og paté og tartex og løbpåsteg og spartpøls og alt muligt lækker. Og masser af pilsner, og det var rigtig godt. Så jeg har bare snydt lidt, så det er rigtig godt. Men det var rigtig godt at se jer igen, og så håber I må have det rigtig godt til næste gang, vi ses. Vi snakkes ved. Hej hej!